Her i november bliver der sat ekstra fokus på diabetes og hvad det er for en sygdom. Mange, der har diabetes, oplever nemlig at blive mødt med fordomme om, hvad diabetes er og hvorfor man får det. Det er din egen skyld, du har fået diabetes, fordi du lever usundt. Overhovedet ikke. Det er slet ikke min egen skyld. Og alle kan stort set få det. Jeg vil ønske, at folk skal vise meget mere om det, fordi tit så får jeg jo rigtig underlige spørgsmål. Er der bare med at lægge en om jeg tit måske spiser for meget eller sådan noget. Den her vil jeg godt lave. I marts 2020 fik jeg diabetes, og der var jeg lige fyldt 11 år. Altså, det er jo en slem sygdom, men den er jo ikke så slem, som man egentlig tror, den er. Folk, jeg tror jo også tit, at jeg ikke kan dyrke sport og kan alt muligt, men tværtimod, jeg kan det hele. Jeg går både selv til ridning og danser og alt muligt. Så jeg er egentlig ligesom normal som jeg andre. Diabetes er en sygdom, der mest rammer voksne, men som børn også kan få. Der findes flere typer af diabetes. De mest almindelige er type 1 og type 2. De har en del til fælles, men er to forskellige sygdomme. Diabetes type 2 kan man få som voksen, og det kan have noget at gøre med, hvad man spiser og hvor meget eller lidt man bevæger sig. Sådan er det ikke med type 1. Jeg har diabetes type 1, og det er den, som man ikke selv kan gøre for. Type 1 er den, som de allerfleste børn med diabetes har. Og i Danmark er der ca. 3.425 børn og unge, der har den. Det er over dobbelt så mange som for 20 år siden. Du kan blive kureret for type 1-diabetes. Sådan som det ser ud lige nu, så nej. Og om et par år kan det være, at der er en løsning for det, men lige nu så er det noget, jeg skal leve med resten af mit liv. Forskere ved ikke, hvorfor man får sygdommen, eller hvorfor flere får den. Den kom bare lige pludselig. Men børn får altså ikke type 1-diabetes, fordi de lever usundt. Og man kan ikke selv gøre noget for at forhindre at få sygdommen. Du må ikke spise sukker, når du har diabetes. Den hører jeg rigtig tit, men jo, det må man altså godt. Det hedder jo faktisk sukkersyge. Altså, jeg vil helst have, at det hedder diabetes, fordi sukkersyge, det lyder lidt som om, man så ikke må få sukker. Tit, hvis jeg har været til fødselsdag, eller folk, de deler ud i klassen, så de har så lidt spurgt, må du godt få det? Det må jeg jo godt få. Jeg må få det hele. Jeg skal bare tage insulin for det. Insulin er et vigtigt stof inde i kroppen, som sørger for, at det, der hedder blodsukkeret, ikke bliver for højt, når vi spiser og drikker. Normalt sørger kroppen selv for at lave den insulin, den har brug for. Men hvis man har type 1-diabetes, kan kroppen ikke klare opgaven selv. Derfor må Ida hjælpe den. Det gør hun ved at bruge en slags fjernbetjening og en pumpe, der kan sprøjte insulin ind i kroppen. Hvis jeg glemmer at tage insulin til noget mad, så kan det jo blive rigtig højt med blodsukker. Så får jeg det jo rigtig skidt, men det er ret sjældent, jeg glemmer det. Det er nemlig ret svært at glemme, man har diabetes. Så nu trykker jeg bare OK. Og så skyder den simpelthen bare insulin ind. Og så kan jeg egentlig bare spise.